Så er Bjørn på arbejde. Nå, er der fødselsdag igen? Ja. Jeg skulle lave noget godt derude på mig. Giv medarbejderne noget, så vi kan finde nogen til at gøre det. Så vi tog på at bygge et lille hus nede for industridspladsen. Et medarbejderhus. Skal du jo sige noget? Bliver jeg optaget? Ja. Jeg skal have copyright royalties. Ja. Nu lægger du det ikke ud et eller andet sted? Jeg lægger det ud på YouTube, ja. Så de kan se, at du er aktiv. Er jeg min løn værd? Ja. Og så kan man se firmaet i baggrunden. Og man kan se, hvad der står derhenne. Er du i strejke? Nej, jeg må ikke komme ind. Ikke komme ind? Vi vil bare ind og arbejde. Jeg må ikke komme ind. Hvorfor må du ikke komme ind? Jeg må ikke komme ind, jeg er lukket. Er de lukket? Ja. Det er for dårligt. Det er simpelthen for dårligt. Når man nu gerne vil ind. Ja. Hvad, vil du så gå ned i løn, når du skal ind? Så bare du må komme ind, ikke? Selvfølgelig. Det er jo ikke den der how low can you go? Ja, men det ligger jo ude på YouTube, så kan de se det her, hvad du mener. Jeg kan få sådan en hjemmearbejdsordning. En hjemmearbejdsordning sådan, Nemlig. med fuld løn.